I denne video vil jeg vise, hvordan superbrugerne kommer til de sidste to sider, side 3 og 4. Knappen med låsen holdes inde i cirka 10 sekunder. Herefter åbnes den, hvad man så nu på drejeknappen til højre kunne indgå og kigge på de forskellige parametre, som vil være indikeret i forhold til, om der er fejl, eller om der er alt er okay. Disse er en del af bilen, så disse er ting, som man kan forvente. Man kan få en advarsel. Derudover har vi også side 4. Dette vil kræve endnu et tryk. På side 4 er vi mulighed for at operere med ventilerne, når pumpen er stoppet. Nederst til venstre her holdes knappen inde. Den bliver hvid. Systemet herover, hvor vi har vores pile, kommer som ind. Alle ventilerne vil være lukket. Vi kan vælge en ventil. Nummerskift. Vi kan tage ventil 9. Det er vores tankventil. Den er her. Der kan vi vælge at åbne den for at se, om den fysisk virker eller har en fejl. Det vil sige, at vi kan se nu, når vi åbner og lukker den. Dette kan også bruges til at indjustere hastigheden på ventilerne i forhold til åbne og lukke hastigheden. Pumpen startes, og dette system går ud af drift, og den går i automatik, som pumpen har brug for. Ellers så afslutter man her med et enkelt tryk. Man kan gå tilbage til side 1, og et enkelt tryk vil låse siderne igen til superbrug.